Jeg hedder Stefan, og jeg er assistent på Superliga-holdet. Og har været det siden i sommer i forbindelse med træningslejren i Østrig, hvor jeg overtog Jakob Næstrups gamle job. So the movement, they will come, and you have to come with them, or maybe just stay and wait, and then go control on them. Mine opgaver, når vi kommer på stadion, det er typisk at sørge for, at standardsituationer er synlige for spillerne. Måske få vendt nogle korte keywords med enkeltspilleren, og så kan der være, mens de har pre-activation-spillerne, at jeg går rundt med en iPad og viser små klip eller snakker lidt med spillerne om nøglesituationer omkring offensiv hjørnespark, defensiv hjørnespark, defensiv frispark. Og så selve, når spillerne er færdige og går på banen, jamen, så har jeg et ansvar i forhold til at styre possessionspillet og styre de afslutninger, der er umiddelbart efter possessionspillet. Under kampen, kan man sige, der er jeg jo hele tiden opmærksom på selve spillet på banen, både i forhold til at kunne give nogle input til Ståle og Bård, i forhold til, hvad er det, jeg ser. Når vi spiller Superliga-kampe, Europa League-kampe, så har jeg jo kontakt til en, der sidder på tribunen, i forhold til at have en siddende lidt højere op, som ser spillet i et lidt bedre perspektiv, end vi nødvendigvis gør nede for bænken. Og det er så også en kommunikation omkring eventuelle videobilleder til pausen, hvis der er nogle nøglesituationer, som vi føler, at vi bliver nødt til at vise spillerne i pausen. Men ellers så er det jo også at være opmærksom på standardsituationer. Gør vi de ting, vi skal på standardsituationer? Hvad gør modstanderen? Altså, gør de noget, som vi ikke havde regnet med, som vi bliver nødt til at tage hånd om? Typisk lige efter kampen, så er der ikke så meget, fordi man kan sige, igen, så når vi spiller Superliga eller Europa League, så kan det være, at der er nogle nøglesituationer på video, som vi rigtig gerne vil se lige efter. Det gør vi ikke rigtigt, når vi spiller træningskamp. Men ellers så handler det egentlig om sådan måske at bare lige få sig samlet og få vendt kampen med de resterende i trænerstaben, og så lader man egentlig spillerne være i den periode lidt, fordi at der bearbejder de måske selv kampen og er måske ikke modtagelige for inputs. Så på det meste af tiden så fejrer vi jo sejre, og det er jo rart.